Det her er Gary, for han er en ged. Ligesom andre dyr, græsser han marken, spiser og ånder. Når Gary dør, bliver hans krop til fossile brændstoffer som olie. De stoffer bliver så brugt i for eksempel en fabrik, der så sender CO2 op i luften og atmosfæren. Dette CO2 bruges af træerne og planterne til fotosyntese, som laver ilt, så dyr som Gary kan leve og græsse. We look down a river and we see the